Ah, fuck. Ja! Jo. Det er mig ikke. It's Michael, he's waiting on his new Alpenstar set. We are not going to show you what we are wearing right now. But what I can show is these awesome new shoes. It's unbelievable. So cool to ride in. Yeah, boy! Ja, jeg skulle to trailhjelme. Ja, prøv at se. Right here. Prøv at se her. Ja. Yeah. Woo. What? You? Kom bare, din ørn. Ja. Åh! Oh. Yeah, boy! Du har forladt Victor derhjemme. Hej! Markus Hartmann is on track, preparing himself for his almost race run. Putting on his drage lines. Det fantastiske drage. Ja, kom op! Oh my god! What is he? Yeah, boy! Yeah! Hype! Oh my god! Ah! Jeg kan ikke mere! Jeg skal have mere luft i min dæk! Nej! Det er sygt! Nej! Det er for meget, jeg kan ikke filme mere! Gustavus! Kom bare! Ja! Hypeness! Der står der, han ligner en sekund, og du har stødt en dreng. Oh! Yo! Åh, oh, shit, mand, jeg blev sendt ud. Jeg er nødt til at have en til. Åh, oh, det passer slet ikke. Du landte her. What? Met the connect, who was impressively dressed in high. Endet! Åh, mand! Damn! Hvad er der at sige, Mikkel? Næh! Ja! Sketchyhed.dk. Det var virkelig ikke race. Det var sgu ikke særlig race, det var mere freeride. What? Markus! Markus! Kamst du gewesen? Fuck, man. The sun is out. Almost. Jeg var så tæt på at have den. Hvad fuck lavede dit baghjul i det der sving, Markus?
Ain't no way out. Hawaii! Quick as fuck! Yeah! Yee! Yew! Er du død? Det glæder mig til enduro. Skal du træne til enduro race? Ja. Holy shit, man! Oh, that was sindssygt, man! Galt, det så sygt ud, det der! Crazy ud i det der sving. Min fordæk. Min fordæk kan ikke. Front wheel drifting. Det var fat eller sind.